klar til første turneringskamp, og hvad så har der dine forventninger til kampen? De er meget blandet. Det er en blandet pusbolde, det skal jeg sige. Har været ude at træne en enkelt gang, 2-2 nede i træerne, med en super veteran spiller på 57, så jeg er der. Og apropos blandet bolcher, Frank, hvad har du i posen til os? Det er sgu svært at sige. Man ved jo ikke rigtig, hvor man står. Sidst jeg spillede bold, det var jo på en mudderbane i 46 grader varme. Så nu er det sjovt at komme på græs igen. Det er kunstgræs, det har konen glædet sig til. Så, men altså, udefra hvor hurtigt vi løb 5 km alle sammen, så tror jeg, der er gode chancer mod panserne her. Og kampens resultat? 3-2 MB. 4-4. Du har ikke fået spørgsmål. Nå.